Hej og velkommen. Det her, det er simpelthen en vlog fra da vi var til VIP-fest til The Voice. Der var mega mange mennesker, YouTubere, kendte, musikere, alt muligt. Så er der Mickey Mouse. Hej. Så mødte vi lige Mickey Mouse der. Han var da helt oppe at køre, mand. Vi glæder os til den røde løber. Vi er på vej derover. Der er lidt stress på, men vi når det. Så tog han der lige billeder af mig. Nå, vi har set på den. Nå, vi har travlt. For helvede. Vi har fået øje på Morten og HP derovre. Hvad så, HP? Vi spotter jer over på den anden side. Ja. Ja. Stop så. Vi ses, Morten. Nej, jeg vil også se hej. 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 Du får en krammer. Ja. Det er Albert. Altså, han har lige fundet Benjamin. Ja. Til gulddreng. Jeg står også lige og tager vloggen. Så når du tager på en vlog. Skal med min vlog, Benjamin? Altså, hvad er det for noget, det der? Ikke noget med din vlog og alt dit pis, mand. Hvorfor kan I slippe ham endelig? Så er der med i min vlog her, Benjamin. Benjamin! Lav det crazy. Vi løber også alle dine videoer. Gør han det? Han har så meget autoritet. Men vi elsker også Benjamins lillebror. Jeg skal bare fylde en pappe, mand. Hvorfor må jeg ikke fylde en pappe? Jamen, så lad mig fylde en pappe, mand. Wow! Hvad så? Nyt hus er det hele. Så er Chrissy. Så er Chrissy kommet, og hun ser godt ud som altid. Hej så. Hvorfor står jeg herovre helt alene? Det er fordi, jeg skal have dig for mig selv. Hvad sker der? Hej Albert. Kan I se, jeg er højere end Alexander? Ja, sådan nogenlunde. Nå, og så er kæresten der også. Så store... Lad nu være med at sige nej, når jeg filmer på. Altså på med ja-hatten og ikke nej. Så prøver vi det igen. Yes. Yes. Også dig, yes. Yes. Ja, så må vi godt. Shala safita rata paranagina. Jeg må også komme ind. Hvis du er med. Jamen, jeg er med. Det er kæresteparret, der står og skal til at... Det her, det er så til kæresteparret. Gider du gætter? Ja. Du har ikke en skid med Christine, mand. 200k. Åh, tillykke. Sweet morning. Asit, kom. Du skal lige over med fætter herovre. Bare lige sige hej. Hej, Victor. Hej, Victor. Nå, hej. Du er ikke min fætter, så du det? Ja. Så du bare have lige min fætter? Det var ham der. Du ligner min fætter helt vildt. Det er fordi, så trollede vi bare Anton. Så er vi ude i Tivoli, og jeg kan se, det er Rasmus Klump-gården. Og hvorfor ved jeg det? Fordi du er fucking faggot. Små børn i Rasmus Klump-huset. Albert, lad være med at filme børn. Hvorfor skal jeg ikke filme børn? Det er ikke dine egne børn. Du skal have underskrift fra forældrene. Du skal have samtykke. Erklæringer. Du tror da ikke lige, jeg må filme deres børn? Ej, Albert. Godt. Hvad, Jonas elsker det. Bare sig nej, Jonas. Bare sig nej. Prøv at kigge, der kommer unger. Hvor er der unger? Så er der sgu da bare girls her. Er det ikke hyggeligt, at så er der date her med Christine og Ike? De er jo faktisk blevet kærester. Der er ikke så mange af jer, der ved det, men nu ved I det. Bag. Hold nu kæft! Nu skal jeg ikke have det der min. Pas på, mand. Hej. Tak for det. Nej, nej, nej. Vi er Krilles kæreste. Det er altså, de elsker bare din munkedragt. Så bliver der taget røde løberbilleder. Ja, ja. Du er kommet ud med en bog, ikke? Ja, jeg er så. Ja, den er. Dejlig bog. Gå ind og tjek den, hvis I er til beauty-ting. Er du klar til at spille, eller? Jeg er bare sindssygt klar. Er du det? Hvorfor er du det? Fordi det er han, mand. Jeg har faktisk ikke sagt det til jer, men jeg har produceret alt gulddrengs musik. Nej, det er ham herovre. Guldsmed. Ja. Så går vi derop af, Ralle. Så er det Pippe. Ja, det var der, der sangede helt alt. Så bliver der tryllet på Rasmus, du. Så er det gulde. Hvor er vi der, mand? Yes! Gulddreng og jeg, vi er bedste venner. Er det rigtigt, gulddreng? Hvad var det nu, du hedder? Vi er bedste venner. Jeg hedder Albert. Albert, jo, vi er bedste. Ja, Albert, vi er bedste. Ja, er vi, altså, vi er faktisk rigtigt. Vi har gået i børnehave.
nej, ikke under kjolen. Ikke under kjolen, du? Jo. De går helt amok på Morten, mand. Og det var sommer. Kom nu ud af det efterår, mand. Nå, okay. Det var vinter. Nej, vinder. Nej. Hvad så, dreng, mand? Skal I optræde? Vi skal jo bare. Og I har bagdansere. Bagdansere. Kommer du? Ja, jeg skal være bagdanser for jer. Hvad er det? Har du også talt med Stefan? Jeg driller, dreng. Jeg driller. Nej, du skal ikke. Nej, nu har du sagt det. Nu fanger bror fandme. Nej, jo. Nu kan du ikke komme ud af det. Vi har kontrakt her. Den binder så ikke os. Men til gengæld kan I få dig til hvad som helst. Ja. Nu kan I få mig til hvad som helst. Så er der vel formand, så skjorten op. Kan du lige gøre det? Sådan. De kan godt være lidt strenge, de der pæns fordele. Altså, så siger de, at jeg skal være baggrundsdanser, så ikke. Altså, står du en ny vlog, eller hvad? Nej, det er noget, andre folk skal vide, det er pæns fordele, at de laver kontrakter og alt muligt, mand. Nå, så skal jeg skrive sådan en kontrakt. Nej! Tag hænderne op, ikke onaner! Daddy! Status er lige nu, at vi har ventet noget tid og hygget med fans og haft det nice. Det har... Der er mad. Der er mad oppe i baren. Er der det? Der er ikke plads. Selvfølgelig er der plads. Status er lige nu, at der er mad oppe i baren. Jeg er så sulten. Prøv at høre min mave. Der kan I høre Mortens mave. Piger, nu kommer jeg bare med et random spørgsmål fra en random seer. Hvad er jeres yndlingsret? 10 sekunder. Lasagne. 2, 3, 4, 5, 6, lasagne, tror jeg faktisk også. Yes. Det var lasagne, så fik I svar på det. Dirty. Dirty lige her. Dirty. Hey. Dirty. Er du dirty? Jeg er tren dirty. Du er tren dirty. Dirty, dirty. Den mest dirty mand, der nogensinde har været. Ja, den mest dirty mand nogensinde, mand. Kærestepar. Ja. Kærestepar. Kys. Albert. Synes du ikke, de skal kys? Det er så skåret, altså. Jamen alle, der skal en kommentar for alle. Nå, der var en af vagterne, der troede, jeg paparazzi, så de sagde, jeg skulle... Ja! Og hvor hørte de det først? Albert's Vlogs. Albert's Vlogs. Mig og pappa har skiftet rolle. Nu er det mig, der har Chrissy. Altså, han har betalt for det. Betal lidt penge for at stå med Chrissy. Det er god timing. Over til en, nu pøbe. Tag en. Nu der er vi kommet ind, og vi skal have lidt mad. Vi skal have lidt at drikke. Vi skal bare... Fuck, nu god musik. Hvad er det, du siger? Lage sit kamera her. Hvad laver du? Vi stjæler det i hvert fald nu. Mit navn er Alexander Husum. Jeg laver Instagram. Akad. Okay. Albert, hvor fedt. Okay, det er din tredje portion, det der, Albert. Ej, når der er mad. Når der er mad, så skal man spise. Du kan ikke bare spise. Du kan ikke spise det hele, jo. Nej, vi tager bare lidt. Det kan du ikke. Over til Ulevin. Nu tager jeg det kamera. Han er bindegal, ham der. Yes! Vi lader bare som om, vi er venner. Okay, bare stå. Okay, ja. Så står jeg her med min bedste ven, Tobias. Og vi hvor var nu, vi kendte fra Albertslund engang? Ja, ja, ja. Du kan godt huske det. Ja, jeg kan godt huske det. Med hende der var helt op. Og de der rækkehuse. Ja, rækkehusene. Og der... Hvad hedder navn? Ja, men der mødte vi hende for long time ago. Og der blev hygget. Urterækkerne. Det var sgu da urterækkerne, mand. Og hende der boede nummer 12, ikke? Og det skal vi ikke få... Det var nummer... Nej, det skal vi ikke sige. Det kan jeg ikke huske. Ja, men det var i hvert fald hyggeligt. Hurtigrækkerne. Og vi skal bare til The Voice og hygge. Ja, vi skal. Det er Lars, ikke? Nej. Yes. Ja.
igen. Hvad er det? Det er en popfugl. Der er popfugl. Popfugl er der. Stadig gang i den. Fuldstændig. Masser af dejlige mennesker. Og så der kommer drenge her. Hej drenge. Hvem har I stedet på som års vlogger? Albert! Yeah! Årets YouTuber! Hvad så, Albert? Det er simpelthen blevet senere på aften, og vi har hygget, drukket lidt vin, og man bliver træt af vin. Man bliver rigtig træt, jeg er også en helt Og Rasmus, han, der kommer han. Hey! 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 Var han lige ude at skide? Nej, jeg vil ikke. Er der mundskyld? Hey, det skal vi se. Ja. Sådan. Ja, ej, må jeg please komme med? Jo, kom. Den generation her. Ja, hvor gammel er I? 25. Ja. Jeg er 35, er det okay? Jo. Kommer YouTube? Ja. Hvad hedder du? Det er Lasse. Det er Lasse. Hvad er det? Nu har jeg lige det er bare, vi laver lige YouTube. Det er okay. Ja. Du må altså med. I skal synge det. Jo. Det er fedt. Klarer du den, Rasmus? Klarer du den? Okay, vi har lige mødt bro her. Så hvor er du, bro? Er du på Nørrebro? Eller på Vesterbro? Og prøv at finde dig, hvor der er bro. Så bare fortæl mig, hvor er du, bro? Ja. Sådan. Så tager vi billeder. Sker der, mand? Sker der? Der er ikke noget med... Vinke? Bare lige vink. Morgen, han står med bro. Bare lige sige, det er min fede sko. Okay. Vi sidder her med bodyguard. Han hedder Thomas. Det er Thomas, og han sørger for, at alt er i orden og alt er godt. Det gør jeg. Vi lige kom ud fra The Voice, og det har været sindssygt hyggeligt, var det ikke? Nej. Og morgen han er camouflage, fordi han gider ikke de fans. Ej, jo, jeg gider. Hvad så? Men nu skal vi hjem til Helsingør og hygge. Det skal vi. Så, så mand! Rosenkrød, ja. Han er ikke mere smør. Han har ikke mere odør. Han kan ikke mere det der pis. Ja. Vil I være med på en blok? Når vi kører gennem gågaden på vores egen. Ja. Nej. Albert, du er på. Du er ikke for fucking op med rå. Nej. Hvad sker? Jeg ved det ikke. Jeg ved det faktisk ikke. Det er din kammerat, Bo. Det er også beskidt. Fuck, hvad? Okay, jeg vil give mig til en Snapchat, fordi mink. Han giver mig blod! Nej, hvor er det? 57 kroner! Det er fucking Alberts vlogging kamera. Hej alle sammen, velkommen til vloggen. I dag er vi vågne ved Albert, og jeg ved faktisk ikke, hvordan vi havner her. Bare bøffe mit kamera, hva' drenge? Ja, mand. Ja. Yeah. Vi har haft en alt for nice nat, og håber, han blev en lille smule fuld til sidst. Der var lidt... Men er du okay nu? Jeg har det faktisk overraskende godt. Overraskende. Og vi mødte en masse dejlige mennesker og bare hygget til The Voice. Er I rigtig, morgen? Det er faktisk rigtig nok. Nå. Men vi skal simpelthen bare videre, drenge. De skal videre til Jylland nu. Slutter vloggen nu. Tak fordi I så med. Husk at følge mig på Instagram, @dyrlund, Snapchat, @dyr, hvad jeres skal gøre. Og Münster. Hans Peter Madsen. Ja. Vi ses. Ses næste vlog. Hej. Hej.